Orkan er den kraftigste blæst, vi kan opleve i Danmark. Under en orkan kan det være svært bare at gå imod vinden. Når der er orkan over Danmark, overskrider vindhastigheden 32,6 meter i sekundet, eller ca. 117 kilometer i timen. Orkan medfører omfattende ødelæggelser på skovområder og bygninger. Transporten mellem landsdelene er nærmest umulig på grund af lukkede broer, lufthavne og færgeruter. Færsel ude er forbundet med livsfare. En orkan er næsten altid ledsaget af forhøjet vandstand langs de kyster, der vender mod vindretningen, som oftest er vestlig. Når DMI varsler orkan, hvor du opholder dig, er det klogt i god tid at fjerne eller fastgøre løse genstande som f.eks. havemøbler, samt at lukke af og haspe vinduerne. Forbered dig også på, at strømmen og eventuelt varmen kan gå. Under selve orkanen er det sikreste sted, du kan opholde dig i hjemmet eller i hvert fald inden døre. Er du ude at køre, så parker bilen et sted, hvor den ikke kan rammes af faldende træer eller andre genstande. Den kraftigste orkan Danmark har oplevet i nyere tid var 3. december 1999. Dengang mistede syv livet, og 800 kom så alvorligt til skade, at de måtte søge lægehjælp. De samlede skader Løb op i 13 milliarder kroner. Orkaner er heldigvis sjældne i Danmark, og vi oplever dem i snit kun hver tiende år.